Mit navn er Thomas Krasenski, og jeg ønsker dig en dejlig dag fra Unimax-værkstedet. For nylig svarede jeg på et spørgsmål om, hvad jeg vil producere i den nærmeste fremtid. Jeg blev mødt med modstand, fordi ingen angiveligt vil producere noget, der kan købes for 350 kroner. Undtagen mig. Hvad skal man sige til det? Det giver jo mening, at genstande fremstillet industrielt i store serier er, med få undtagelser, billigere end håndlavede produkter. Men det kan man sige om alt. Og med denne tilgang vil vi derfor ikke gøre noget kun for brugsjæt og vente på døden. Vi, der er født tidligere, har en tendens til at se på gør-det-selv-arbejde gennem prismen af den socialistiske mangel på varer, altså nødvendigheden af at fremstille ting, som den centrale planlægning har glemt. Men i en markedsøkonomi overstiger udbuddet som regel efterspørgslen, så gør-det-selv-arbejde er ikke en nødløsning, men snarere en hobby, og enhver hobby koster noget. I modsætning til mange andre hobbyer giver denne ikke kun tilfredsstillelse til os selv, men bringer ofte også glæde til andre. For eksempel når vi laver eller reparerer noget. Men tilbage til spørgsmålet. Vil jeg lave en trappe, et trin eller en skammel, som den mest kendte møbelbutik sælger, for 350 kroner? Det er altså den billigere variant, lavet af rå birk. Den lakerede version af aspetræ koster allerede 500 kroner, altså det samme som modellen lavet af hårdt træ kostede for år tilbage. Under lagene af lak kan jeg i dag ikke længere genkende, hvilken træsort det præcist er. Men blot ud fra vægten er det tydeligt, at det ikke er asp eller birk, som ifølge oplysningerne på nettet vejer fra 3 til 4 kilo. Den har også overlevet at stå udendørs som trin ved trampolinen, dengang endnu uden beskyttende lak. Mens masseproducenter eller forhandlere logisk nok forsøger at spare, vil vi bestemt ikke spare på os selv. For vi vil nemlig lave en lignende skammel af ej. Vi behøver ikke bekymre os om transport og salgsvenlighed, så vi vil ikke gå på kompromis med samlinger, der kan skilles ad, og vi vil heller ikke bruge et eneste stykke stål. Jeg vil minde om, at vi ikke laver skamlen for at spare penge, men for fornøjelsens skyld. Samtidig tvivler jeg på, at folk ville lave noget præcis efter instruktioner, tegninger eller videoer. Det er snarere en mulighed for at lære en teknik eller idé, der så kan være nyttig i et andet projekt. Slut med filosoferingen. Lad os komme i gang. Til skamlen har du brug for lister med et tværsnit på 30 gange 4 mm. Jeg lavede dem lidt tykkere. Af dem lavede jeg rammen. Pladen til trin kan være tyndere. Originalen er ca. 25 mm, altså en tomme, inch eller hvis du vil en palme. Listerne skar jeg ud af gamle planker, som allerede havde set deres bedste dage, men til dette formål viste de sig at være en kilde til kvalitets- og billigt materiale. Hvis du, ligesom jeg, skal bearbejde noget ældre tømmer, vil du få brug for en afretter og tykkelseshøvel, populært kaldet en høvl, og en tykkelseshøvl. Jeg startede altid fra en af kanterne, som jeg rettede op, og derefter skar jeg listerne i en brede på 2-4 mm. Jeg kørte halvfabrikaterne igennem til de endelige dimensioner. For at sikre den bedst mulige overfladekvalitet fik jeg knivene slebet. Det kostede mig 180 kroner, og resultatet er det værd. Til justering af knivene hjalp et værktøj, der ved hjælp af magneter og finjustering sikrer paralleliteten af skæret med cylinderen. Ingen del af maskinen er lodder. Den danner en vinkel på 5 grader med underlaget i begge akser. Denne spredning øger stabiliteten af skamlen. Tværsnit i vinkel laves nemmest på en gæringsserv. Både gæringsvinklen og skråvinklen skal indstilles til 5 grader.
Selvfølgelig kan det også gøres på en boresav, hvor vi indstiller klingens hældning og vinkelstyringen til 5 vedå. På denne måde skæres alle stolper. De vandrette tværstykker er kun enkelt affasede i enderne, men den øverste kant skal høvles i en vinkel på 5 grader, så de tilstødende dele passer, og for at skabe en plan overflade til montering af skalaerne, når rammen er limet sammen. Originalen er i denne henseende forenklet, fordi skalaerne er skruet fast, så kontaktfladen er ikke så vigtig. Jeg har samlet de enkelte dele af rammen ved hjælp af dyvler og trælim. Til dyvling brugte jeg et helt enkelt værktøj, der sikrer, at de sammenføjede dele flugter. Lim af kategori D4 tillader brug af trappen i fugtige omgivelser og eventuelt også udendørs. Ved limning blev der brugt silikoneprodukter fra Rockler, som Unimax nu har i sortimentet. At fjerne hærdet lim fra en non-stick underlag eller pensel er derefter en line. Først lines sidepanelerne sammen. Derefter forbindes de med tværstænger. Efter at limen var tørret, afrundede jeg alle delene med en fræser, og derefter og til sidst slæb dem. Så lad os gå videre til trin. Af de resterende stykker limede jeg en plade sammen. På grund af de små dimensioner brugte jeg skruetvinger. Når jeg i et fremtidigt projekt skal lime en større plade, vil jeg gerne præsentere jer for specielle pladeklemmer direkte fra Unimax-produktionen. Pladerne blev kørt igennem tykkelseshøvlen og skåret til de endelige dimensioner. På den mindre skala lavede jeg udskæringer. Det ideelle værktøj til dette er en båndsav, men en stiksav, rundsav eller en håndsav og en boremaskine. Og selvfølgelig den klassiske håndsav kan også bruges. Det er ideelt at skære i en vinkel på 5 grader, så alt passer perfekt sammen. Jeg afrundede igen kanterne med en fræser. Den brugte jeg også til at lave et hul i den øverste skala. Jeg brugte en skabelon, som jeg tidligere har lavet. Med en kopiering og en spiralfræser kan jeg nemt skære de samme huller til et behageligt greb, hvad enten det er i forskellige kasser eller i værkstedets vjes. Og så følger den endelige slipning igen. Til at forbinde den øverste skala med rammen valgte jeg dyvler, men ikke så meget for styrkens skyld, som for at fastsætte positionen under limningen. Den nederste skala er naturligt fastsat takket være udskæringerne. Trinene er i princippet færdige. Det afhænger nu kun af dig, om og hvordan du vil behandle træet. Indendørs kan det forblive helt naturligt, men selv der vil jeg anbefale mindst en form for olie eller voks. Og med hensyn til produktionen anbefaler jeg at tænke lidt økonomisk. For når maskinerne allerede er indstillet, kan det betale sig at skære materialet til en ekstra skammel med det samme. I beskrivelsen under videoen finder du links til de produkter, jeg brugte under fremstillingen. Jeg tror, at trinene vil glæde 2 gange. Både under fremstillingen og ved brug, så må de tjene dig eller en anden godt. Held og lykke, og jeg ser frem til at se dig ved det næste projekt fra Unimax værkstedet. Og glem ikke venligst at like, dele og abonnere. Tak.